Timerne i skolen er næsten forbi. Den var god, er så glad indeni. Snart får vi fri. Glæder mig, for vi skal i SFO. Her kan vi lege og være sammen. I vores SFO hygger vi, kan du tro. Vi tjekker ind, vi tjekker ud, vælger lige hvad vi vil. Alle de må være med. Det er vores eget sted. Og jeg synes, det er hyggeligt for at gå i SFO, fordi der er de voksne søde, og der er masser at lave. Det er sjovt. Jeg har lavet sådan en fugl. Bygge med Lego, man kan lave perleplader. Og For eksempel er der madkundskab. Så glæder jeg mig rigtig meget. ja, og mig. Fordi jeg elsker at være i køkken. Så kan jeg også godt lide at gå ind til stikbold. Man kan gå udenfor og lege. Når det har været rigtig sjovt, så snakker vi nogle gange om det. Ja. Vi kan dyrke sport eller spille et spil. Bygge ting og bage, se film hvis vi vil. Bare kom med. Laver I kreativt de fineste ting. Kun fantasien kan sætte grænser. I vores SFO hygger vi, kan du tro. Vi tjekker ind, vi tjekker ud, vælger lige hvad vi vil. Alle de må være med. Det er vores eget sted. En gang har jeg prøvet at spørge om hjælp til at finde en munkar. Vi har slået os, så hjælper de os. Ja, det går meget over at spørge, hvornår der er værksteder. Så hentede Emira en voksen, og så kunne vi løse konflikten, og så legede vi igen. Nogle gange så slår jeg mig, og så henter nogle af mine venner en voksen. Når man skal gå hjem, Ja, så skal man lige tække sig ud, så voksne ved, at man er gået hjem. ja. De får alt det dårlige væk, og så kommer det gode. Uanset hvor store problemer man har, ved vi altid en af de voksne står klar. Hjælper med alt, lytter og smiler og leger med os. Klar med en krammer, hvis alting driller. I vores SFO hygger vi, kan du tro. Vi tjekker ind, vi tjekker ud, vælger lige hvad vi vil. Alle de må være med. Det er vores eget sted. Det er godt at have en ven i SFO'en. Fordi hvis man ikke havde en ven i SFO'en, så ville det være lidt kedeligt at gå rundt. Griner vi meget? Ja, vi kan godt lide at være sammen, fordi vi er rigtig gode venner. Der er en gang, jeg ikke gad hente, fordi jeg synes, det var sjovt. Jeg var i gang med en leg, og så var den virkelig så god, at jeg ikke gad hjem.